opfordringer, og det sker også af og til, at der er nogen, der sender mig en helt ny sang, og spørger, om jeg kunne tænke mig at sende med på juleturnéen. Og jeg lytter til dem alle sammen, vi vil altid gerne have udvidet vores repertoire. Og her for nogle måneder siden var det en af mine venner, som sendte mig en helt ny julesang og sagde, du kan da overveje, at du kan tage den med på din juleturné. Og det overvejede og besluttede mig, at det vil jeg gøre, for den er rigtig god. Og han er faktisk i aften, han sidder lige der, det er nemlig Lars, vores keyboardspiller. Lars og jeg har kendt hinanden i rigtig mange år. Jeg vidste godt, at han udover at spille fantastisk klaver, han er også en rigtig god sanger. Jeg vidste godt, at han skrev musik. Jeg vidste bare ikke, at han skrev julemusik. Men det har han altså gjort. Den her sang har han skrevet sammen med Jørgen Thorup, tidligere superduer. Jørgen er også i aften. Tak for det. Og han får altid lov til at sidde og gemme sig lidt der om bag sit keyboard. Det får han ikke lov til i år. For jeg synes, han selv skulle præsentere den. En god og glædelig jul. Lars Nielsen.